stiller du der, og så når du har reload, siger du rykker ud i 2 teams. Og det er nu, det sker. For det er nu, det sker, okay? Rykker ud 2 teams, og det er nu, det sker. Fordi det er nu, det sker. Vi rykker ud i 2 teams, fordi det er nu, det sker, okay? Okay. Stil dig lige op. Og så, du skal stå lidt mere til din venstre. Ja, altså, du var lige venderkrop. Ja, okay, bare gør det der. Okay, så tøm magasinet, og så sig. Jeg kan jo for helvede ikke lade nu. Fordi jeg ikke har nok skud til fucking bag. Så gør jeg det bare med min pistol. Ja, så skynd dig. Okay, jeg er klar. Så, nu. Ej, for helvede. Nu har jeg glemt, hvad jeg skulle sige. Vi rykker ud i 2 teams. Og det er nu, det sker. Okay, Fordi det er nu, det sker. ja. Okay, nu. Nej. Jeg slår mig snart fucking selv ihjel. Stiller her. Kan du huske det? Vi rykker ud 2 teams, for det er nu, det sker. Ja, det skal være sådan lidt alvorligt stemme. Ja. Og stil dig Vi op. rykker ud 2 teams, for det er nu, det sker. Ja, sådan lidt mere langsomt, okay? Ja. Og skal jeg så begynde at løbe, når jeg har sagt det? Ja, så løber du. Ja, okay. Tøm magasinet, og så når du reloader, siger du. Det ser sejt ud. Okay. Skal jeg sige det, mens jeg reloader? Ja, altså når du tager nyt magasin. Ja, Okay, jeg er klar nu. do it. Skyd. Vi rykker ud 2 teams, for det er nu, det sker. Åh, og så rykker vi bare ud. Vi rykker ud 2 teams, for det er nu, det sker. Jeg håber, det kommer til at lyde godt. Kommer nok til at slå det ned. Så er jeg fucking over det. Jeg laver det sådan, vi rykker ud 2 teams, for det er nu, det sker. Sådan en musestemme. Vi rykker ud 2 teams, for det er nu, det Ah, fuck. Okay. Okay, jeg kan ikke lige, kan jeg ikke lige stoppe, så jeg kan føle med. Okay, her. Ikke her. Her er nettet. Okay, der er kamp. Jeg nakker om en. Det sidder du bare og tager screenshot, eller hvad? Okay, lad os omringe det. Okay, jeg er i gang med diffuse, eller hvad? Jeg er i gang med diffuse. Er det dig, der er i gang med diffuse? Nej. Okay. Det er den der bot, der er i gang. The fuck? Okay, jeg var så rimelig dårlig til at diffuse. Jeg er på corner. På kornet. På popcornet. På popcornet. Pløk dem! For helvede. No, rip. Åh, fuck. Rip. Pløk dem! Hvad så Jeppe, han spillede... YouTubers live, ja. Jamen, han spillede i CSGO i går. Spillede du mod ham? Hva? Kunne du ikke skrive til mig, at han vil join? Jo, men det var bare fordi jeg tænker, at så kunne vi jo tage sådan en rigtig kamp, altså sådan en, hvor der ikke er bots. Men hvor... Fuck, der er mange bots her. Hvor vi ligesom spiller mod hinanden, forstår du? Hjælp mig! For helvede. Forstår du, hvad jeg mener? Ja, men kom nu ikke, hjælp! Ah! Lol. De gør mig. Så jeg har skrevet til ham. Okay, jeg fik en.
Kom og giv noget support, vel? Er du død, eller hvad? Ja, okay. Ja. Lol.